til næst sidste omgang. I hvert fald i bevidstheden om, at den kamp, den kan han ikke tabe på gulvet. Første præstation består i, hvis han er i stand til at gå samtlige 15 omgange. Der er noget på, trods alt tyde på det. Her hvor vi er i næst sidste omgang. Steve Gregory. Hjørne har fået bugt med øjenskaden, som nogenlunde i hvert fald. Se herfra, hvor jeg sidder, det er en lille skade. Jeg står nede under det venstre øjenbryn. Særlig stor og ikke farlig for Ayub Kalulu. Så her kan gå ud til 15. og sidste omgang af denne VM-kamp. Der jo virkelig har været ens formig på den måde, at vi har oplevet en totalt overlegen Ayub Kalulu mod en næsten forsvarsløs Steve Gregory, der heller ikke har haft meget at byde på i denne kamp. Løber baglæns næsten hele tiden ned. Hans mål er tydeligt at få lov til at gå tiden ud. Det er utroligt, at han kan stå for det. Det er helt utroligt.
selv indbydende stikker hovedet frem uden parader, ja, så kan Gregory alligevel ikke rigtig få ramt på ham. Sidste sekunder af denne VM-titelkamp. Steve Gregorys sejnefærdige er træthed, men holder sig alligevel på benene her, hvor kampen er forbi, og hvor udfordreren Steve Gregory kan sige tak for øretæverne. Det er vist også det eneste, han så har at sige tak for. Det var en ensidig forestilling, en klar demonstration af Ayub Kalules fremragende tekniske evner. Hans store klasse som bokser. Og så vel en modig indsats af Steve Gregory. Men der jo slet ikke havde klasse til at kunne true Ayub Kalule på noget som helst tidspunkt af denne kamp.